Velkommen til turen Øhop i det sydfynske øhav. Vi er 3 guider, som står for turen. Jeg hedder Karsten. Jeg hedder Ole. Og jeg hedder Søren. Og det vil være en af os, der starter meget tidligt. Det bliver en onsdag morgen. Vi starter kl. 7.25 ved havnepladsen og sejler ud med Høje Stene og sejler til Drejø. Så går vi land på øen, som er Svendborgs største ø. Vi går en del af øen rundt. Vi besøger kirken. Så går vi op på kroen og henter vores frokost, som vi tager ned til Gammelhavn, hvor vi spiser den. Og så går vi ned til færgen, og så skal vi sejle igen. Og vi skal sejle til Skarø, som er en lidt mindre ø, så der går vi hele øen rundt, inden vi slutter på øens eneste større virksomhed, nemlig Skarø Is. Og vi skal naturligvis også smage de verdensberømte is fra øen, inden vi igen kaster os ombord på færgen og sejler tilbage til Svendborg. Vi ankommer i Svendborg Havn kl. ca. 17.20, og turen er slut. Men vær lige opmærksom på, i turen her, der er jo inkluderet både frokost og færgebillet, og I finder mere om turen og bestiller turen på www.turguidefyn.dk. Turguide Fyn. Gode oplevelser giver gode minder. Book din tur i dag.